Selvfølgelig kan det. Hold kæft, du kommer til at sejle på den vogn senere. Lad os gå til at vælge rundt, så hey, flyvende cannonball. Hold nu sammen det der. Flyvende cannonball. Det der han kan. Kæft, det var sødt. Jeg kommer til at gå rundt sådan her. Så drik det. Hvad så? Drik det. Jeg er klar nu. Højlund, jeg er klar. Fuck, vi var ude. Jeg kan ikke her. Det er fucking næste her. Push it. Hvad så? Nu skal jeg lige få den bitch ting. Snart, stang. Det er så større med en 6 penge. Det kan man godt. Det er en gynge her. Det kan man godt der. Så er vi klar! Så er vi klar nu! Kan du det over? Tro nu i to, mand! Hvad så? Sådan der, mand. Jo, man kan se en skinneben. Man kan også blod på mine ben. Nej, jeg har sparket for skyld. Kim, prøv nu at se her. Nicolaj, jeg har gennem resten til dig. Og alle hjerter taler om end mig. Jeg er ekstrem livet med en streng dig. For I stadig på hele flasker i hårde tider. Selvom festen den er slut og vi tager videre. Så nu er det kun jeg digger dream of ways to see you. Can close my eyes to dream. Just to fantasize about you. Wanna be with you. Please don't get me wrong. Just wanna see your picture. Take a dirty picture for me. Take a dirty picture. Take a dirty picture for me. Picture. Of ways to see you. To dream, fantasize about with Den sorte ting! Åh, Jesper! give me a sign. Just give me a sign. Hallo, Claus Buk. Det er bare anden gang, jeg har fået noget. Man skal bare altid have noget løg i det. Ja, hvor man altid skal have noget. Man ikke have noget løs. Sig lige igen. Det er stift. Hvis jeg har fået noget i pikken, men det går kraftigt, men altså det er anden gang. Men ved du hvad der vil være, det er at få græs i munden. Filmer lige der. Prøv lige at film der, hvor det går ondt. Prøv lige at filme. Skal jeg fyre græs der, hvor det går ondt? Filmer lige der, hvor det går ondt. Nej, det gør vi ikke lige. Det gør masser af ondt i det. Johnny, la gente extra. Hvorfor? Hvad laver du? Du gør det godt, Mathias!
Og så går vi om stem. Og så går vi i stem. Og så går vi med i stem. The step is taking down these things. It's time to show what's in the carpet. Gonna shake what's in the rapid. All our love will turn to magic. It's time to pick it up and put it down in person. Cause I believe it now. No one's gonna hurt us. I can get it out with best intentions. Love generation, love generation. You're feeling like we wanna know now. Are you ready? Tonight it's time to party. Cause the feeling is vi sidder som puslespil, men jeg prøver på at samle brikkerne i en vibe. Nogle gange er jeg op, nogle gange er jeg ned, men i nat, baby, jeg putter ligesom kigger på en lille par. Jeg har lidt for mig. Det er varmt. Tak, helvede. Skal du også, Louise? Gør det. Vi kan lov bunden her lidt. Ja, det var det. Øjnefest! Hvad laver I også? Ikke fanden! Lå. Spil til kameraet! Okay. Lad os gå give dig noget hårdt. Det ser godt ud, far. Prøv at sætte ud så båden derude. Skal jeg hijack det her? Ja. Far! Du skal derover til Horsens. Hvad? Derover til Horsens. Okay. 800.